Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Join i min Discord server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Velkommen tilbage her på Wicked Mansions og husk og like og subscribe her, så du kan være del af den her kanal. Hvor skrider de andre fra hen? Hey, vent på mig. Ja, og husk at like og subscribe, så du kan blive del af Wicked Mansions crew. Og jeg har ikke briller på, så jeg kan faktisk ikke se, hvad jeg lige går rundt og laver lige nu. Ja, jeg har min militær med hjelm på, og min militære solbriller, eller hvad det er nu, men min syn er virkelig så dårlig, og men ja, vi skal gå i gang med at spille Call of Duty, så lige tilbage til spillet her. Og jeg håber, I kan høre spillet, fordi jeg er skruet ned, fordi at jeg har lagt mig til der nogle gange, det er ikke spiller, men jeg har min militær, det er faktisk min skide, men jeg havde ikke andet, så det er det tætteste, jeg kan komme på. Vi fik ham lige på knuppen, men nu skal vi lige være hurtigt deroppe, fordi han spawner. Så bare sørens. Undskyld. Går jeg egentlig forkert? Ja, jeg går forkert vej, men pyt med det. Vi skal lige se, om vi kan tage noget våben her, eller et eller andet liv. Der har vi ikke brug for. Og den er sprunget, så vi skal bare videre så hurtigt som muligt. Og ja, det har været lidt stykke tid, jeg har spillet Call of Duty. Jeg er stor fan af Call of Duty, I nok ved. Jeg spillede så meget med Rekard. Og jeg spillede det. Jeg ved ikke om Rekard har en kaldenavn. Jeg kalder ham morfar. Det ved han vist ikke om. Jeg kalder ham mor. Jeg ved ikke. Men jeg har en god kamera. Jeg faktisk har er det dig eller mig, der sætter bomber? Det er mig, der sætter bomber herfra. Og så skjernen, den olie og kolde opbygning, den er ikke så tit. Hun synes bare, det er sjovt at være med. Så har jeg en, der hedder, jeg ved ikke, hvad hun skal kaldes. Men det er også mig og skjernens veninde. Min tidligere ekskæreste. Hun kunne aldrig have kolde opbygning. Men jeg tror ikke, at generelt kan lide at spille Call of Duty med sådan noget. Man kan lide at spille det, sådan, når vi alle sammen firekløveren var samlet. Det var hyggeligt.
Jeg ved ikke, om de her skal ødelægges. Det tror jeg faktisk. Kan jeg ikke lige smide en granat, uden at... Det var dumt. Skete der noget ved det? Ja. Jeg tror, at næste gang, så tager jeg bare en granat. Sådan skal jeg godt gøre. Oh, jeg glemte lige at slå. Ja, det var faktisk bare en magisk effekt. Nå, ja, men jeg ved godt, du hedder Rekar. Hvis du ser min video, eller Mike's fætter, så ja, Mike, du får op af rigtig. Jeg ved bare ikke, om du har en hans handnavn. Så undskyld på forhånd, at jeg hedder Rekar. Så er I velkommen til, at jeg laver måske en video, men hvor jeg laver musikere i det her. Jeg har godt stadig drømme. Så hvis I har en... Eller dem, der ser en video, men Call of Duty nu her, har I en... Har I selv Call of Duty, en gammel ægte Call of Duty-klasse, så er I velkommen til at skrive i kommentarfeltet hernede, selvfølgelig, og lige fortælle, om I har en til jeres... Hvad bruger man? Jeres... det er jo bare jeres... jeres Steam-konto, så kan I have skrevet til jer, om det er noget for at blive for mit egen. Jeg har desværre ikke nogen sådan nogle eksplosioner. Så jeg skal lige tilbage. Men husk, at I er velkommen på Steam eller Wicked Man. Jeg havde vist fra, at det hedder vist fra Wicked Man. Yes, så skal jeg dernede. Så kan vi spille multiplayer, og så skal jeg bruge det til at lave en slags en multiplayer online spil på den første gang. Og det vil jeg gerne. Og jeg kunne også bruge det i nogle andre, som jeg ikke kender med snart. Og det tænker jeg ikke, det vil være så... Men jeg går også lige rundt i timer. Hvis man spiller rigtig god, så skal det lige i det. Sådan her. Jeg lige med en. Så. Der er en, som I godt kan se. Og vi skal videre til den her bane her. Jeg ved faktisk ikke, hvor vi skal den, men jeg tror snart, den er færdig. Ja. Det var fedt, at man skyde den til mig, men også. Headshot! Nej, nu er jeg sådan fedt. Det er noget. Så skal man lige fokusere, at man rammer, Altså, det er egentlig... Og så dukker vi lige her. Jeg må ikke komme for tæt på det, så dør man. I min.
Åh, vi skal ind til det hus der, tror jeg. Det er lidt længe siden, jeg sidder og spiller Call of Duty i dag. Jeg sad og spillede det en gang, så det sidste 3 måneder kun. Det er ned også til klat. Det er sidste 3 klassisk. Jeg tror, at vi kunne hente sporene ned. Jeg kan ikke lige huske det. Men ja, jeg kan allerede sige, at jeg kan ikke hente det her ned, for det er kun til PlayStation 3. Og det kan man ikke bruge Elgato streaming. Men det kan være, at jeg henter en emulator. Nu ved jeg, bruger emulator. Og så kobler jeg min PlayStation joystick til den. Og hvad betyder det? Second platoon, move in and secure these buildings. Now, let's go. Men og der er lige en hjælp. Jeg giver lidt i panik der. Bare lige et øjeblik her. Der er nogen her. Der. Haha, fedt mig. Så jeg går bare op der her. Og vi tager den daglige inden. Boom, boom. Ja, sådan. Så går vi lige op. Boom. Det er det godt. Kom ja. Undskyld. Så går vi lige her, og så puffer vi den ned. Puffen. Hvad skal vi herop? Jeg smider lige. Nå, skal vi gøre det? Jeg vil dræbe en tysker, så... Altså, de har sagt til os, at vi er ked af det, der var faktisk en tysker, måske. Det var faktisk Hitler, der tvang alle. Det var enten, at de skulle dø, eller så kunne de være med i krig og dræbe danskere, eller hvad der. Og selvom, også selvom det ikke ønsker det. Det er derfor, vi har det så billigt, når vi tager til Tyskland og køber solvand og det. Det er fordi, de siger undskyld. Så har de sat prisen, når danskere kommer på besøg hos Tyskland og handler, så har de sat prisen så meget ned, at man hele tiden vil, man får en god gæstefrihed. Det føler jeg lidt sådan, det er. Og jeg sover snart. Hvorfor skal jeg ikke komme ud? Nå så. Men nu tror jeg, jeg skal ned igen. Ja, vi skal ned igen. Men jeg elsker faktisk tysker. Jeg har rigtig mange tyske venner. Jeg har også halvt dansk og halvt tyske venner. Jeg kender en, der hedder Gismus, hun er vist halvt tysker og halvt dansker. Det tror jeg, vi skal vist blive med mig. Nej. Hey! What the fuck? Nå, jeg fik der liv. Men vi skal lige med mig. Det der liv hjælper dig ikke. Det gør det ud af mig. Helt sikkert. Og... What? Headshot. Tror jeg. Går lige herom for at være sikker på, at jeg kan ja. Hvad går jeg herinde, du? Ja, du er død. Dør nu. Og nej. Der er ikke rigtig meget her, vel? Altså, jeg spiller easy mode. Så det er meget nemt det her. Nogle gange. Jeg har været død nogle gange. Vi går lige rundt den igennem. Sådan. Jamen så står der ikke bare med det her med at skyde. Jeg ramte den. Sådan. Var det ikke det? Vi skal lige boom den her. Så boomer vi den lige. Så er der fyrkeværet i 3, 2, 1. Yes. Så
er det færdigt? Så blev vi nemlig færdige med det der. Sådan. Så jeg vil tak, fordi I så den her video med Call of Duty igen. Og jeg kan ikke lige huske, hvor langt det er, men i hele taget har jeg regnet ud, det tager 7-8 timer at gennemføre hele. Der er også DLC, tror jeg nok, det er i DLC, der hvor der hedder noget med et eller andet. Men det glæder jeg mig også til. Så husk at skrive i kommentaren, at I også har den gamle Call of Duty spil. Og vi skal måske lave en server sammen, så vi kan lave en, der hedder Wicked Mantis Crew, Call of Duty, et eller andet. Så vi kan spille sammen. Vi skal ikke bare være sådan, vi skal være rigtig mange. Så skriv ind i kommentaren. Så jeg vil fortsætte til at lave en multiplayer, hvor vi skyder med jer, eller skyder med jer. Vi er på samme hold, og nogle af vi på mod, men vi kender hinanden, vi kan snakke til hinanden, og vi kan more os. Og så kommer I med på YouTube-video og alt muligt. Og så selvfølgelig, jeg nævner jer på min video, at du er med. Men jeg ved ikke hvad nu, så til vi ses igen. Og husk at like og subscribe. Så du bliver delt af med Wicked Mantis Crew. King Simulator.